Så kommer der bare en kameramand. Det er altså noget moderne, det her sted her. Det er godt nok det er ret moderne, men det er moderne midler. Ja, det er godt nok. Kongens børn af England, Danmark stander i blomst. De blev røbet og ført af land, fra England er de kommet. Og det stod hen i 14 år, Danmark stander i blomst. De to begyndte at længe sig så, fra England er de kommet. Så den ældste tog den yngste ved hånd, Danmark stander i blomst. Og så gik de sejnet til den strand, fra England er de kommet. Der så de nu en ravn så sort, Danmark stander i blomst. Vil du føre os til borgens port, fra England er de kommet. Så jeg giver jer i væbegående løn. Den ene er min bror, og den anden min søn. Nej, vi vil ikke vor egen bror have. Ej, heller så vil vi vor morbror tro lov. Og der blev fest overalt i den gård. Nu har vi fundet små børnene, fra England er de kommet.
temaer der, det ser altså fedt ud. Ja, de er fede. Det ser super fedt ud. Nej, jeg vil nok ikke Forkert med det, ikke? Men